derude, og velkommen til Purple Reviews. Rasmus her. I dag der skal vi kigge på en fed ting, og det er den her Kleito RTA-systemet. Det vil sige, det er simpelthen bygsæt-coilen til Kleito-tanken. Så ja, vi laver et lille build på den, og hvad der er i kassen. Så vi hopper på bordet. Ses dernede. Så kommer vi ned på bordet og kigger på den her Kleito, hvordan man nu udtaler det, RTA-systemet fra Aspire. Og det er jo en gør-det-selv-coil, for at sige det på godt gammelt dansk, til Kleitoen. Super, super, super lækker ting. Men lad os pakke den ud. Ja, lad os se æsken hurtigt. Der er bare lige, det er bare en par væske, og så er der lidt, se om jeg er ægte ting hernede i hjørnet. Så det er, som det skal være. Lad os kigge på æsken. Yep. Jeg har en brugsanvisning med. På engelsk. Kort fortalt, hvad der er, hvordan den er bygget op, og hvordan man skal putte vandet i, skal skrive det lidt om. Og så hvad den indeholder. Så kan jeg godt lige lave en lille tæt på her, så jeg lige kan se, hvad den indeholder. Og lidt lys på. Sådan der. Yes, men den pakker vi jo ud og kigger på nu. Og ser, hvad der er med. Jeps, det var hvad der var det. Det er kort fortalt. Nå, en pakke vat er der med. Det er de her conduit. Sikkert yderst udmærket. Jeg har ikke brugt det. Jeg har brugt mit eget. Men det følger jeg i hvert fald med. Så er der... det er jo lige, nu tager vi lige delene først. Og så kigger vi på selve RTA-delen bagefter. Så er der faktisk en æske her. Eller en æske. Det hedder en pose. Med... godt med O-ringen i. Og det var da helt vildt irriterende, som lyset det gør i dag. Nå, der. Sådan der. Der fik vi en masse O-ring i. Og en umbraco-nøgle og en 8 små umbraco-skruer med til os, til selve dækken, eller til selve dækket. Så det er faktisk en rigtig god pose, der er med her. Godt med reservedelen, det kan vi godt lide. Så har vi selve her tag i delen. Hvis jeg skal få det ud. Sådan der. Og den er faktisk, vil jeg sige, den er altså ret godt lavet. Vil jeg sige, ja, det vil jeg sige. Det ser jeg meget. Nå, det skal jeg prøve at holde op med. Den virker altså solid, og den virker faktisk ret godt bygget, synes jeg. Det fungerer. Skal vi tage en hurtig gennemgang af den udenpå her? Kleito, Aspire, RTA-D, står der på den. Og så er der nogle, så er der fire store juicehuller. Det er dem, der er hernede. Skal vi se. Den der er der. Det er dem, der er hernede. Juicehullerne, og så er der to store lufthuller i bunden af den. Så det er en ordentlig, det er faktisk en ret stor moppedreng, men det gør altså også, at der er plads til nogle, faktisk nogle seriøse coils i den. Det er faktisk udmærket. Den er bygget op allerede, sat op med to Clapton coils ned i. Og så har den jo det, som jeg rigtig godt kan lide at bygge på. Den bliver også et dæk. Så nemt og enkelt, og nogle lige plads til lidt vat nede i hjørnerne der, og de skal lige ned og stikkes i, og så ned, og lige, så de lige titter ned ved hullet der. Men det kan vi jo lige sætte op med det samme, så vi kan få den til at work. Men kort fortalt om dækket, og om brakoskruer i siderne. Så ja, lad os prøve at sætte den op, og så kører den derfra. Jeg tager den altid lige en ekstra ting her. Og lige for efterspændt skruerne. Det var så ikke den rigtige, jeg havde fat i. Den er her. Sådan der. Bare lige, så jeg er sikker på, at de er helt stramme på køjlen. Og jeg skal sidde og fedt med det. Sådan der. Så er det simpelthen bare tag dækket. Det har vi her. Bunden. Ja. Og vi har bare taget den her en anden gøjl ud. Det er jo faktisk simpelthen så nemt at bare sætte den i her. Så. Så tager vi
en lille bygselboks her. Nej, ikke bygselboks, men lav din egen koldboks. Sådan kan vi sige. Sådan der. Så får vi lige zoomet lidt ind her. Det var den ikke særlig god til. Sådan der. Men det er det. Lad os lige se, hvad 0,4 ohm til den er på. Så det er jo, det er jo meget godt. Så skal vi bare lige have den varmet lidt op. Jeg tror lige, jeg retter koldelsen lidt med det samme. Og det er faktisk udmærket, det her. Det er en, det er en 0,3 skruetrækker, jeg næsten kunne få kørt igennem. Det kunne den alligevel ikke helt, men jeg retter altså lige koldelsen til med det samme her, så de ikke står op ad dækket. Men i hvert fald en 0,3 med Clapton. Det skulle man nok godt kunne få plads til den. Det virker meget solidt, må jeg sige. Så. Og vi lige varme de koldes op, så vi lige kan få sat den ordentligt op her. Ja, det ser faktisk allerede meget fornuftigt ud. Og en lille skruetrækker der. Og håber, I kan følge lidt med på det her. Vi kan jo godt se, at kom den der lidt ud af fokus. Sådan der måske. Så. Det er nu altså også bare at lige her pt er det faktisk bare lige at få varmet koldelsene op, så de brænder rimelig lige. Det ser faktisk ganske fornuftigt ud, det her. Det må være det. Ser fint ud. Så er der vat for sat i. Jeg har taget et par stykker her. Klippet ud. Med eget. Nu må lige se om det er nok lidt for tykt. Sådan der. Jeg kan jo godt lide det sådan lige går i, og ikke mere end det. Anden side. Pokkers. Nå, den er ikke helt. Sådan der. Men det er jo altså, ja, rimelig nemt at have med at gøre. Så vi får zoomet lidt ind på den her. Sådan der. Jeg har bare taget to. Sådan der. Så er det bare at sætte dem igennem. Dem, der har bygget tanke og sådan noget, der er den jo altså temmelig meget lige til, vil jeg sige. Det jeg så gør her, jeg gør i hvert fald og har gjort, det jeg tager her. Nu forsvandt de. Og det er lidt svært, skal vi lige have fundet det rigtige kameravinkel. Så er mange ting, der står sådan der. Men sådan. Her der har vi jo juicekanalen. Jeg går ned, der, ind over her, så måler jeg, der måler jeg cirka til hvornår, hvor bunden er af vattet, eller hvor er, skal vi se, hvor juicekanalen den går til, den går cirka dertil, lægger jeg vattet ned, og så klipper jeg det, der, så klipper jeg det lige herunder,
så den sådan ligner ned til, måske en lille bit smule over. Men i hvert fald lige måler det sådan af på den måde. Så det vil jeg lige gøre, og så kommer jeg lige tilbage om lidt. Så fik jeg dem klippet til. Og det jeg ville vise før, det var så her. Jeg vil se, så stikker den lige ned til bunden der. Det er der, jeg har klippet den til. Men lad os få dem stoppet ned i hullerne. Sådan, jeg ved ikke, om man kan se det. Åh, det er lidt svært. Lyset. Så vi kan zoome den lidt ind her. Sådan der. Ja, men man kan se det på grund af lyset. Det er lidt tricky. Sådan der. Ja, det skinner selvfølgelig lige ned i. Kameraet en lille smule. Sådan der. Der var bedre. Men nu har vattet så nede i, jo, helt nede i bunden. Så tager jeg lige herop. Op i toppen. Upti. Skal vi se, det var den vej. Sådan der. Går jeg lige ind under. Og lige løfter den en lille smule op. Så vattet ikke hænger helt nede i. Men så det lige kommer ned i bunden der. Men selve, men dækker stadigvæk hele bunden af juicen. Eller af juicekanalen. Det var sådan, det skulle siges. Så, men så der kommer luft, og så også lidt her oveni, skal vi lige have den, sådan der, der, du har jo dit lille, ens lufthul, lufthullet, på, den sidder lige der, der skal der helst heller ikke noget vat ind over jo, og dække, og så kommer der også, altså både der kan komme juice i, men, hvad hedder det, men du dækker jo også så for luften, og det er jo ikke så fedt, men, jeg stikker lige rundt i dem alle sammen, og lige får lidt juice på, og så kigger vi lige på dem lidt. Så kom der vat hele vejen rundt ned i kanalen. Jeg vil lige prøve at tage den af. Den er lidt nævere. Og vise det. Jeg har siddet den store maskine. Sådan der. Men min er sat op her. Der er lige... stikker en lille smule vat her ned i bunden. Okay, den er måske lidt meget, men ja, så ikke svært, når man lige tager op. Tager lige sådan en skruetrækker, så dopper man det op. Men løst, løst, løst. Det er faktisk det vigtigste. Fluffer den selvfølgelig lige, det glemte jeg at vise. Fluffer lige bunden, eller bund, enden af vattet, så det bliver rigtig sådan luftigt. Og så bare stik det godt ned. Stille og roligt, så det er, så det dækker juicekanalen hernede, hvor vandet skal være. Så, og så sørge for at have lufthullerne fri der. Så det er det. Men lad os sætte det på en mod. Har vi en pico. Sådan sætter vi den på. Der. Her har vi lidt juice. Det bliver den her dag. Peach Lips. Det er jo en af mine favoritter, men lad os give den lidt juice. Man kan jo også vælge at give den lidt juice, inden at man putter vatten ned i juicekanalen. Det ville jo nok være, det kunne man også gøre. Men jeg kan nu altså godt lide at have det sådan lidt så jeg har lidt mere styr på, hvor luftigt det er. Og så bagefter juice dem op. Så fylder lidt i juicekanalerne også her med det samme. Sådan der. Så har den fået lidt på med ja, det er jo dækket. Et af dækkene. Så lige tjek. Jeg lige give lidt ekstra juice her. Det er jo faktisk en ting, der er rigtig godt med en Clapton coil. Når du har fået vædet den lidt, så lige
lige tryk på knappen, fordi så ligesom om, at juicen den suger altså godt ind i coinen. Ja, bare et lille trick til den. På med tom. Kan vi lige se, hvor den 0,4 ohm ser den her. Så det var jo perfekt. Den her, det er altså lidt vigtigt, den er godt strammet til, så der ikke kommer juice ind igennem her, og den er falsk, fordi så piver juicen ind der, direkte ned i din luftkanal, og så siver det altså ud af kanten, eller ud af lufthullerne i bunden. Det er jo ikke så skægt. Det er ikke så sjovt. Jeg har altså valgt, når jeg nu kører med den her ABA-del, så har jeg altså valgt at køre med det her 5 ml glas, fordi den sluger altså en del plads i det almindelige glas. Og kan vi se forskellen her, så man kan se ned i. Der er ikke meget plads til noget juice hele vejen ned der. Det fylder godt op. Ikke at jeg har målt det, men jeg så noget på det, og der var det vist omkring 1 ml eller sådan noget, der kunne være i den. Så det er jo ikke meget. Så skal man fylde den op hele tiden. Her er der altså lidt mere plads på siden af den. Så det er, den kan jeg i hvert fald kørt med på den. Jeg lukker altså lufthullerne på den, for ja, det gør jeg. Bare for at være sikker på, at der ikke kommer noget juice ud. Og så er det vel gammel vane. Så er det faktisk bare at fylde den op. Dum. Det tager lidt tid det her. Lidt juice skal der være i. Det er da meget dejligt. Så er yder værter. Der er jo rigelig plads til både man kan sidde med sin pipette og det hele. Det er altså ret godt bygget. Og så er det jo faktisk bare der, og køjlen er lige dernede, så den mister bestemt ikke noget smag på den i forhold til deres almindelige køjls, købkøjlsene der sidder på. Således, så åbner vi lige toppen. Så er den sat op med de køjls, der fulgte med i, og sat op med klaptonkøjlsene. Og det er i hvert fald den måde, at jeg gør det på. Så jeg prøver lige at give den jeg kører 45 watt på den. Så 0,4 ohm. Lad os da prøve. Ja, den kører perfekt. Der er ingen problemer der. Men lad os hoppe op på... Op igen, så, men en RTL, skal vi lige have fundet den. Så der. Kleitos RTL, eller Aspires RTL-system til Kleito, sådan må det være. Så sat op med deres almindelige coils. Håber det går bruges. Vi ses deroppe. Hej, så kom vi op igen. Jeg håber det går bruges, og undskylder lidt for uskarphederne undervejs. Det var ikke så godt, men det kamera der, det drillede mig altså rimelig meget. Jeg håber, man fik en rimelig forståelse af, hvordan at den var bygget op med RCA-systemet. Det fungerer altså super godt. Jeg har ikke haft nogen leaks, ingen utætheder, ingenting. Den kører bare. Masser af damp. Også i den grad. Og det er de her... Kolster følger med. Jeg kan lige prøve at give den 55 watt. Det får jeg også sagt. Det er noget værre skidt. Kolstene, der følger med. Ja, kolstene, der følger med til RTA-delen. Sådan er det, at det skulle siges. Det er jo ikke de almindelige køb-selv-kolds. Så en talefejl fra min side af, og er stadig en undskyldning fra de lidt uskarpheder undervejs. Men som sagt, jeg håber, du kan bruges til noget. Men 55 watt på den, der følger med. Lad os se, hvad den siger det her. Det var græs.
damp, damp, damp. Og masser af smag. Masser af smag. Ja, men en hurtig gennemgang og en lille opsætning af Kleito-salatagesystemet. Så har man en Kleito, og man er rigtig glad for den, og man synes, at kolsten måske er lidt dyrere, eller man gerne vil prøve nogle andre kolsesæt i, fordi den kan altså tage nogle rimelig store kols. Det må jeg sige. Der er masser. Der er god plads på det dæk. Så hap sådan en der og prøv den. Det fungerer. Jeg er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig tilfreds med det. Blot sige, ha' det rigtig godt derude, og